Hej, hej, og glædelig julemåned. Ja, du er havnet her på Merete K. Design strikkepodcast, og her handler det om alt godt med garn og strik, hækling, farvning af garn og fiber, også nogle gange lidt spind, og alt hvad vi nu kan finde på med garn, der er godt og dejligt. Jeg hedder Merete K. Design på Ravelry og på Instagram og på Pinterest og her på YouTube. Og hvis du er ny her, så har jeg været en heftig strikker siden 2018, og jeg har faktisk også pottet siden 19, tror jeg det var, jeg begyndte. Men her det seneste år, så prøver jeg at gøre det lidt mere regelmæssigt. Og jeg har jo også skiftet til dansk, men det er jo også nogle år siden. Jeg designer også lidt, og det kommer vi til at se lidt mere af i dag. Og det har jo været lidt tid siden, jeg har podcastet sidst. Jeg prøver jo at podcaste hver 14. dag, men for 2 uger siden måtte jeg aflyse af familiemæssige årsager. Det skal jeg nok komme ind på, tænker jeg til sidst, hvis der er nogen, der har lyst til at høre lidt mere privat. Og i dag, det som jeg så har fundet frem til jer i dag, det er en del færdige produkter, eller strik faktisk. Der er røget en del af pindene. Der blev lige pludselig noget julestrik, selvom jeg ikke havde planlagt det, så det er så kommet med også. Ja. Og hvad skal jeg så ellers lige huske at sige som intro? Jeg bor jo her i Horsens sammen med min mand, og vores 2 piger flyttede hjemmefra i august, men den ene er kommet hjem på juleferie nu, og den anden kommer på fredag, og vi har jo tirsdag i dag, hvor jeg optager. Så bliver hele familien samlet lidt for en stund, og det bliver rigtig, rigtig dejligt. Og ja, så tror jeg bare, vi går i gang. Men husk, at hvis der er noget, jeg taler om, du synes, du gerne vil vide noget mere om, så skal jeg nok sørge for at putte alle mulige links ned i show notes, så du kan slå det op. Så gør det nemt at finde designs og så videre. Ja. Men lad os gå i gang. Det jeg har på i dag er faktisk et færdigt projekt, og det er mit eget design, min You Tricked Me poncho, og jeg blev vist nødt til at rejse mig, så I rigtig kan se den. Den ser sådan her ud. Den er asymmetrisk. Jeg ved, om I kan høre mig ordentligt. Det kan jeg ikke. Jeg tror lige, jeg flytter mikrofonen foran, så undskyld lige, hvis det skramler et øjeblik. Så nu håber jeg i hvert fald, I kan høre mig. Det beklager jeg, hvis introen så har været lidt grumset. Lige 2 sekunder. I skal lige være sikker på, at mikrofonen den vender rigtigt. Sådan der. Yes. Beklager. Jeg håber, det går an. Men som sagt, det er en asymmetrisk poncho med det, jeg kalder en form for dobbelt krave herop, hvor at der er ligesom sådan en åbning, hvor der bygger sig en skulder op indenunder i den ene side, og i den anden side er der ikke noget, men bare 2 kraver, der møder hinanden. Man starter med at strikke de her trekanter, 2 i hver farve, der er 3 farver. Jeg designede den her, det var vist ikke, det er nok 1,5 år siden, eller sådan noget, eller 2 år siden, og jeg udgav den sidste efterår. Og der havde jeg lavet min udgave i rødlige farver,
Og den forærede jeg jo til min mor i 80 års fødselsdag, så jeg stod lige pludselig og manglede en selv. Men så har jeg så valgt nogle farver, som er måske mere mig, end de rødlige, men mere nogle pink-lilla farver. Begge de her 2 samples, jeg har lavet, hvor farverne ligger tæt på hinanden i farvecirklen. Og det kan man jo bestemme, som man har lyst. Man kan sagtens vælge nogle helt modsatrettede farver, men jeg synes, det er meget sjovt, at de spiller op mod hinanden i de samme nuancer. Så det har jeg også gjort med den her. Så 2 trekanter i hver farve. Og altså, I kan jo se, at den er identisk på ryg og på for. Og tanken er, at man kan jo vende den til, hvilken side man vil. Nu har jeg valgt den med en kort side mod min højre arm, fordi så jeg er højre armet, så tænker jeg, så er det nemmere for mig at lige styre. Og de her trekanter, de er jo så hæklet sammen med det, jeg tror nok, der hedder en slip stitch seam. Meget, meget simpel, faktisk ikke svært overhovedet. Jeg har lavet en lille YouTube-video, hvor at man kan se, hvordan de er hæklet sammen. Og det er ren magi. Jeg lavede et opslag på Instagram, da jeg var i gang med at hækle, fordi man bliver simpelthen så fascineret af sammenhæklingen. Både det her med, at jeg vælger den tredje farve mod 2 af de, altså farve A og B, og så den tredje farve C, lad os sige det. Det bliver så brugt til at hækle sammen med. Så det her farvespil, der kommer, og den her måde, at det ligger sig op på hinanden, mod hinanden, det er meget fascinerende. Og så når det hele bliver samlet til, og man begynder at strikke rundt, så begynder det virkelig at blive magisk, som I kan se. Jeg synes virkelig, det er smukt, og det går stærkt, når man først når hertil, fordi at det ser så magisk ud. Men det har taget noget tid at strikke trekanterne, fordi jeg har haft dem med som bilstrik. Det har jeg også fortalt om. Men lige pludselig, så synes jeg altså, nu skulle jeg have den til jul. Og tanken var, at jeg skulle have haft den på til et arrangement. Jeg skulle til her i slutningen af november, og den blev også færdig til det, men vi måtte aflyse. Der var ikke energi til det. Men så får jeg den jo brugt en anden gang. Så i dag er faktisk første gang, jeg sådan rigtig har den på. Og jeg blev virkelig tilfreds med den. Dejligt med sådan et projekt, man bliver glad for. Og alt det her, det er jo brumbærstrik, det her, der er i trekanterne. Ja, det tager lidt tid, men det er også virkelig smukt, når det så er færdigt. Ja, så det var et færdigt projekt, det første jeg har på. Så lad os gå i gang med nogle lidt mindre projekter, jeg har fået færdigt. Den ene har I set før. Det er den her Treasure Trove Cowl af Steven West. Jeg tror, jeg lige viser den anden side, fordi den er egentlig lidt flottere. Og det er det her dip stitch mønster, man strikker, hvor man dypper ned, og så laver man nogle lange masker. Det er egentlig ikke så svært, som det ser ud til. Og Steven West, som har lavet opskriften, han forklarer og laver videoer på, hvordan man gør, så det er egentlig ikke noget problem. Det tager selvfølgelig noget tid. Man starter med at slå op og strikke rundt faktisk her i det her stykke her, og så strikker man rundt. Og så til sidst, når man har fået den længde, man skal have, så syr man afslutningen sammen med opstarten. Og lige pludselig, så var min altså blevet rigelig lang, så derfor så passer farverne ikke 100% godt her, for det her den syet sammen i det blå. Og jeg havde egentlig planlagt, at jeg skulle have strikket, nu skal jeg lige se, hvor jeg kommer fra. Jeg kommer herfra, og så var jeg i gang med den grønne,
og så skulle jeg have den gule og den lille og den røde, og så skulle jeg lukke af. Men så ville den blive for stor i halsen, hvis den sådan ligesom skal sidde godt til. Og det gør den. Nu kan jeg ikke lige tage den på, men den sidder simpelthen helt til op ad halsen her, og kan dække ørerne, sådan så at man kan også tage den over munden, sådan så hvis man cykler for eksempel, så må den være virkelig god, fordi, og det er rigtig koldt, så kan man lukke det helt af heroppe. Man kan selvfølgelig også trække det ned, så munden bliver fri. Men fordi den jo er strikket rundt, og så bliver der jo 2 lag mod hinanden, og fordi at det her dipstick også giver et ekstra lag, så er den virkelig, virkelig tyk og tæt og varm. Ikke som noget strik, hvor man kan mærke vinden suse igennem, når man er udenfor, men det her, det er virkelig tæt. Og garnerne har jeg selv farvet på et tidspunkt, hvor at jeg lavede det Tivoli-tæppe til min store datter, det her. Jeg ved ikke, om jeg lige fik sagt. Jeg har strikket et Tivoli-tæppe til hende, om man så må sige, i de her farver, som hun selv har valgt, som passer til en taske, hun har købt i Tivoli-shoppen. Det kan jeg desværre ikke vise, men jeg tror, inde på Ravelry har jeg lagt et billede op på et tidspunkt. Og ellers så kan jeg lige lægge billedet ved den her. Jeg linker ind til Ravelry-projektsiden, og der vil I så kunne se billeder, og der tror jeg også lige, at jeg lægger det billede ind af den der Tivoli-taske, så kan I ikke rigtig se, hvad jeg mener. Men jeg har strikket en hue i det her dipstitch-mønster til hende, og et par vanter i det her mønster, og så skulle hun selvfølgelig også have en kavel, og nu er der ikke mere garn, så nu er det slut med at strikke Tivoli-strik til hende. Men jeg tror også, hun er godt dækket ind nu. Den blev hun super glad for. Har hun selv udtrykt, hun ønskede sig i sine Tivoli-farver. Jeg kan finde sted lidt den. Ja, så den er blevet færdig. Det er dejligt. Hvad så? Jeg kunne måske lige sige, at det er altså faktisk, det hedder DK-tykkelse, den her tykkelse, som er cirka 220-25 meter per 100 gram. Ja. Så har jeg mødtes med Mette, der har Mettes workshop. Hun har, det skulle jeg måske have taget med. For søren da, hvor irriterende. Nej, men hun har opstrikket min You Tricked Me, hvad hedder den? Min Controversy Vest. Og den, jeg kan måske lige finde den her. Hun har opstrikket den, og så skulle hun ud og besøge mig. Og så fik jeg set hendes version, og den er virkelig, virkelig smuk. Og nu går jeg lige på Instagram, fordi på min tablet, så håber jeg, at jeg kan vise jer det. Jeg er der lige om 2 sekunder. Der. Nu er vi der. Næsten. Jeg tror også, jeg viste den sidste gang. Men det er jo den her, hun har strikket. Ja. Og den er bare så smuk. Og vi lagde dem op mod hinanden, hende som min, og de er fuldstændig ens i størrelsen, hvilket var super sjovt at se. Og det er jo, jeg fortalte det vist sidst, jeg kan rigtig godt lide det der med, at man kan se de her striber, de knækker, selvom man egentlig bare strikker lige ud. Det er de 2 forskellige teksturer. Patentstrik i enfarvet patentstrik og i glat strik, som ligesom når de går mod hinanden, så obstruerer de strikket. Så jeg skal ikke tale så meget mere om det i dag, fordi det har jeg gjort. Men det jeg skal fortælle jer om, det var, at Mette hun
viste mig et projekt, hun havde fundet på nogle vanter, som hun var blevet ret vild med, og dem måtte jeg så også prøve at strikke. Og jeg kan bare sige, det er simpelthen det sjoveste projekt, hvis man gerne lige vil have et lille projekt. Jeg skal lige se, om jeg kan lige... Jeg brugte lige opskriften som bogmærke. Og den kunne jeg måske også godt vise her på tabletten. Undskyld. Det er teknikken. Når man laver dogme-podcast, så bliver det sådan her. Se her. Hun har lavet de her vanter. Og de ser måske ikke så spændende ud, som man lige skulle tro. Og det gør det heller ikke, når man ser opskriften. Men grunden til, at de er så sjove, det er, fordi de er strikket flat. Og de hedder Magical Mittens af Anna Crea. Jeg skal nok lave et link nedenunder. Sådan ser de ud på printet. Og det, der er sjovt ved dem, det er, at man strikker dem flat hele vejen. Også tommelfingeren strikker man flat. Og når tommelfingeren så er strikket færdig, jeg skal lige prøve at se, der var sådan en illustration her. Det var meget sjov. Man strikker simpelthen bare flat frem og tilbage. Og den der rille der, det er sådan, ligesom sådan en løftet maske, man laver i midten. Så strikker man bare frem og tilbage. Så begynder man at tage ud her på et tidspunkt. Og det er så i midten, man tager ud. Så når man hertil, så strikker man frem og tilbage over de midterste masker. Det bliver så tommelfingeren. Så folder man det sammen, og så er der sådan en visning af en strikkehæftning ned. Men i virkeligheden, så er det egentlig bare en hæklet fastmaske, så man kan også bare hækle det ned. Og det er lige så simpelt som de her trekanter i min You Trick Me Poncho, hvordan de er hæklet sammen. Så ikke noget problem, det kan man sagtens finde ud af. Og så strikker man, når tommelfingeren så er samlet, så strikker man igen fladt ned. Så tager man ind i begge sider her på, altså i siden og omkring midtermasken, og i den anden side for at forme spidsen på fingrene. Og til sidst så laver man en form for strikkehæftning hen over midten, der når man folder det sammen, som lukker det sammen igen. Og så hæfter man hele vejen ned ad siden her også. Så utrolig sjovt strikkeprojekt, hvor man egentlig får en lidt tyk vante, fordi det er ret rille strik. Og det er strikket, der er foreslået, at man strikker med 2 tråde fingering weight garner, som er svar til de her 400 meter per 100 gram, og som man bruger for eksempel i strømpestrik og lette sjaler. Eller mange bruger det også i designs, hvor de er strikket sammen med en mohairtråd. Og så er der også en fluffet garn med. Det kan være noget brushed alpaca eller noget silkemohair, man strikker med. Så 3 tråde, eller man kunne også vælge for eksempel et DK-garn sammen med en fluffet garn. Dem har jeg så kastet mig over, og har virkelig haft glæde af det, på grund af de her familiære udfordringer, vi har haft. De her små projekter. Og jeg startede med at strikke en herrestørrelse, der er 4 størrelser i. En herrestørrelse, og den er kommet til at se sådan der ud. Og jeg har en masse af sådan noget strømpegarn, som jeg ikke bruger særlig meget mere. Jeg strikkede på et tidspunkt en del Steven West sjaler, og også sådan nogle restede striksjaler, også Steven West. Men nu ligger de bare, og de her garner, som jeg har brugt her, er ikke længere nogen, jeg bruger til mig selv. Jeg tror altså lige, jeg er nødt til at flytte den her, så det ikke ender med, at I ikke kan høre mig. Lige på den herovre. Der. Den folder lige op, når jeg skal vise jer noget.
Øhm, så de her garner var ikke nogen garner, jeg sådan brugte til mig selv, men var nogen, som jeg synes var for gode til, at jeg ville give væk. Da jeg ligesom tænkte, dem kunne jeg give min bror i fødselsdagsgave, det har han så ikke fået, fordi det var det arrangement, vi skulle have været til i slutningen af november, så får han dem i julegave, så kan vi også ligesom vise dem til jer. Men de her garner er så nogle, jeg har haft brugt i noget strik, jeg har givet til ham tidligere, så på en eller anden måde, så kommer det så til at passe til noget, han har. Men det, jeg har strikket, der er sådan ligesom en mørk, der er med hele vejen, som er sådan en mørkeblå med lidt brunlige område. Den er med i hele vanten, og så har jeg her og i spidsen en lidt mørk mohairtråd. Og så har jeg noget lyseblå og lysegrå noget med i det stykke her, også ud på vanten, eller ud på tommelfingeren. Og så her er der en lidt lysere garn, her er der lidt grønlig garn, og så er der lidt lysere garn igen. Det er lidt svært at vise her, men det er sådan det er. Og så her er midtermasken, som følger med hele vejen ned. Og på den anden side, der er den sammenhæklede maske, og de ligner meget hinanden. Man kan lige se, at den er lidt forskellig fra kanterne her. Så altså, det kommer jo til at passe hele vejen rundt, den her løftede maske. Skal vi se, om jeg kan vise den. Den kommer her hele vejen rundt fra spidsen her, følger den med rundt, og så bliver den sammenhæklet hernede af. Så yes, et super sjovt projekt. Nu kan jeg lige tage dem på. De er jo så lidt for store til mig. Men så fik jeg jo brugt nogle rester til et rigtig, rigtig godt projekt. Så super glad for dem. Og det startede jo så en kavalkade af vanter. Så bagefter var jeg jo nødt til at gå lidt mere Mette-style med et par vanter, hvor jeg lavede magiske nøgler af fingering weight garner. Og så har jeg brugt en brushed alpaca som gennemgående fluffgarn. Og så er der 2 bolde af sådan noget magiske nøgler, som jeg har strikket her. Og det her, det er så størrelse stor dame, plus at jeg har måttet give tommelfinger og hånden lidt længde, fordi mine fingre er lidt lange, åbenbart. Og jeg synes, de her vanter, de er blevet super flotte. Dem er jeg rigtig glad for. Og de er jo selvfølgelig lidt forskellige, fordi at når man strikker med sådan nogle magiske nøgler, så kan man jo ikke helt vide, hvornår at farverne kommer. Så det er jo lidt sjovt at se, når det kommer i de der forskellige forløb. Jeg skal lige se her. Nu dykker jeg lige, det må I undskylde. Men det her handskesprojekt her, det har jo så medført, at jeg rent faktisk har fået sorteret alle mine garnrester, og jeg synes, jeg havde puttet ned her nogle af resterne for de der bolde. De var der. Der blev nemlig lige en lille rest tilbage af de 2 bolde, jeg lavede, så de ser sådan her ud. Så der er jo noget mørk pink, og der er noget lavendel, og der er noget... Nu fløj de. Det kan jeg bare skal holde en. Jeg ved ikke lige, hvor den anden blev af. Den finder jeg bagefter. Så alle mulige bitte små rester fik jeg brugt i det her. Det var simpelthen så fantastisk. Så der er en grund til at gemme alle de bitte små rester. Men det skal jeg nok lige komme lidt mere ind på. Men altså, rigtig, rigtig sjovt. Og der er også lige lidt glimmer, som jeg også brugte i min Yoga Upside Down poncho. Som er en
rest, jeg købte ved Kirsten Brun. Så der skal jo selvfølgelig også lige lidt glimmer ind i mine ting. Det kan jeg jo ikke lade være med. Typisk. Så rigtig, rigtig sjovt projekt. Og som jeg sagde, det var en kavalkade. Nu skal jeg lige se. Jeg har strikket et tredje par. Jeg synes, jeg havde 4, men det har jeg ikke. Jeg har et tredje par. Og det er det her par. Og det er jo meget mere simpelt og enkelt. Det er til min yngste datter. Jeg strikkede et halstørklæde til hende sidste år i de her farver, hun selv havde ønsket. Og det er nogle farver, vi selv har farvet. Og jeg havde noget rest af garn til det. Og så tænker jeg, at jeg skal da strikke hende et par matchende vanter, nu når jeg stadigvæk har garn tilbage. Og her er der en gennemgående tråd, som er... undskyld mig. Den kører lidt langsomt. Den gennemgående DK-tråd, jeg har puttet i her, det er ikke fingering weight. Jeg har puttet en DK-tråd i, som er noget, jeg selv har stadigvæk nogle fede tilbage af, som er et entrådet DK-garn, som er virkelig, virkelig lækkert i merino, og det er godt nok superwash-behandlet, så derfor så køber jeg ikke mere hjem af det, når det er brugt. Men det er sådan set noget virkelig lækkert blødt garn og sjovt at strikke med, fordi det er entrådet, og det har sådan, man kan komme virkelig op på store pinde med den. Det er et sjovt garn, fordi det fylder noget i tråden. Men her har jeg så ligesom trukket den lidt ned i pindstørrelse, fordi man strikker på pind 3,5. Min yngste har lidt mindre hånd end mig, så jeg valgte størrelse 2, eller det der hedder en lille kvindes hånd. Men faktisk så er den nok lidt større end den vante, fordi at jeg strikker på det her lidt kraftige garn. Men den er stadigvæk lidt mindre end den her. Så det kan man jo godt lege lidt det med, at så man kan se her, at måske lige se, at den, der er bagved, den er lige en anelse bredere. Det er nok lidt svært at se. Den er en anelse bredere, en halv til en hel centimeter i fladt mål. Da jeg farvede det her til hendes halstørklæde, så var hun ville have et halstørklæde i tofarvet patent, og vi farvede en lys farve og en mørk farve, og vi farvede tilhørende en brust cashmere silk alpaca som medløber på de to farver, så der var også en lys og en lidt mørkere af de her alpakatråde her. Og de her alpakatråde valgte jeg så simpelthen at strikke med 2 tråde af dem hele vejen igennem, for at give en virkelig tæt og varm vante. Og så en tråd af den DK-garnet. Og DK-garnet, der har jeg den lyse til at gå herop til kanten, og så er den lidt mørkere, der går resten af vejen igennem. Men de 2 brushed alpaca, dem strikker jeg så hele vejen med. Så igen 3 tråde, det er bare 2 brushed alpaca og en DK hele vejen igennem. Og de er også blevet virkelig lækre, bløde og varme. Så jeg var virkelig glad, så fik jeg igen brugt nogle gode rester på noget strik her. Så er der lidt julegaver, der er sikret der. Ja, og tiden den går. Jeg håber, I hygger jer. Men altså de her vanter, de har været alle pengene værd, fordi de er bare sjove, og jeg er ikke færdig med at strikke dem endnu. Og mens jeg så sad og strikkede dem, så kunne jeg faktisk kommer jeg nemlig lige i tanke om nogle strømper, som Steven West har designet, som man kan køre lidt det samme princip med. Og lad os se, om jeg ikke kan finde ham inde på
Instagram, fordi de er forholdsvis nye. Der. Se her. Jeg kan finde dem. Der. Og de hedder Marled Magic Socks. Og de ser sådan ud. Og det er perlestrik på oversiden og glatstrik nedenunder foden, og så ved jeg ikke helt, det er noget rillestrik af en eller anden slags på hælen. Men der kan man jo se, at man kan lave nogle virkelig flotte meleringer med helt små rester af garn. Og det her, det er også 2-tråds fingering, der holder sammen. Men hvis nu man for eksempel har en DK-tykkelse rest, så kunne man jo for eksempel bruge den på foden. Nu er jeg jo virkelig inspireret af at strikke strømper med en silkemohairtråd for at styrke holdbarheden på dem. Så der synes jeg jo, det er jo sjovt, at foden den er strikket for sig, og hælen er strikket for sig, og tåen, for så kunne man jo nøjes med at putte silkemohairen ind på hele undersiden af strømpen, i stedet for på hele strømpen. Sådan, så man kan bruge nogle små mohairrester, man måtte have. Det kunne også være alpaka. Det, der er vigtigt her, det er, at den der tråd, silketråden er med i, for det er den, der giver styrken. Så dem her har jeg altså også mine øjne på, at dem kunne jeg forestille mig kunne være rigtig sjovt, hvis man har lyst til at lave nogle små restestriksprojekter. Ja. Det var godt, at vi lige fik rundet den også. Godt. Det næste, vi skal se, det kan være, at jeg lige skal prøve det på. Så jeg pauser lige. Sådan. Og der er nok nogen, der tænker, nå for søren, nu er hun endelig blevet færdig med den. Ja, lad os lige rejse os op en gang, så I kan se den. I morgen skulle jeg lige rømme mig lidt. Jeg har lige en tusse i halsen, som ikke vil væk. Nå, men den her, det er jo en efterhånden. En gammel sag også, som I har set en del gange. Det er et forsøg på at lave en lidt anderledes skulderkonstruktion, end hvad man normalt ser. Så der er sådan en udtagningslinje her, hvor jeg tager ud på hver side hele tiden på ærmet. Så i princippet så er der en lige linje ned her. Og på ryggen har jeg forsøgt at lave lidt tror det hedder en europæisk skulder, hvor den går lidt ned hen her, og så ned der. Og så er der taget ud igen lige under ærmerne på hver side. Jeg var ret begejstret for den her skulderkonstruktion, da jeg var i gang med den, men jeg er ikke så tilfreds med det her længere, med den her europæiske, fordi den hakker meget, og det synes jeg egentlig ikke. Der er ikke ligesom den der eleganthed over det, som der er i den her side. Det var et godt forsøg, men og den kan bruges, men om jeg lige synes, det er det bedste i hele verden, det ved jeg ikke. Der er altså også noget nede omkring det her, for jeg bliver ved med at tage ud her, kan I se. Og der var jeg lidt spændt på, hvordan faldet ville blive, fordi ærmet på en eller anden måde jo drejer rundt. Det vil sige, at det, der egentlig ligger foran her, det bliver jo egentlig bagsiden af ærmet, hvis man ligesom følger maskeforløbet ned. Jeg synes egentlig ikke, at faldet er alt for tosset, men man kan jo godt se, at materialet måske gerne lige vil krølle lidt her. Men nu er det heller ikke for at udpege fejl, men
Men det er jo sjovt at prøve nogle ting af, og så se, hvad betyder det rent faktisk for fald og alting, konstruktion og sådan noget. Så lavede jeg jo også den her dybe V-hals, og oprindeligt var tanken, at jeg ville lave en høj, lang hals med noget fald på. Og det spurgte jeg så om i sidste podcast, hvad synes I egentlig, jeg skal gøre med den? For det ved jeg ikke helt, om jeg var så super tændt på mere. Og der var mange, der foreslog en lille bitte afslutningskant. Og måske i 2x2 rib, ligesom jeg har gjort for neden på trøjen. Og det endte så med, at det blev. Det tog jo nærmest ingen tid, da man lige var kommet i gang og tog sig sammen. Jeg ved ikke helt, om jeg er så tilfreds med den der 2x2 rib i virkeligheden. Det er ligesom om, at det bliver for tungt. Jeg kunne godt måske tænkt, at det havde været lidt mere en glatstrikket kant, og så måske var foldet ind under neden. Men jeg laver det altså ikke om, fordi jeg har ikke lyst til at arbejde mere med den. Og den fungerer jo, jeg kan jo bruge den sådan, som den er nu her. Og jeg har faktisk brugt den. Den er strikket i, jeg mener, det er det blågarn, der hedder Gepard Puno. Både i den sorte og den hvide. Og den røde her, striben der, det er vist nok en Kamerose snefnug. Men de minder jo utrolig meget om hinanden, de her blågarner, så de er jo lidt i samme familie, kan man sige. Så man kan jo godt bruge dem sammen. Mønstret har jeg lavet mig inspirere af fra en bog, der hedder Skabelstrik, hvor det er præcis det samme mønster, jeg har taget fra en af de trøjer, og også den samme idé med at invertere, hvad der er forgrundsfarve og baggrundsfarve fra toppen til bunden, så det kan man jo se her, hvis det er et mønsterrapport her. Min mand siger så, at det ser ud som om, at jeg har placeret mønstrene, så de skal sidde lige over brysterne, men det er altså ikke tanken, fordi man kan jo se, at der er et mønster her, og så kommer der et mønster herude siden. Men jeg kan jo godt se, når man ser det på afstand, så ser det jo ud som om, at man lige har prøvet at lave en skål. Ja, sådan er det altså, men jeg har været meget præcis omkring at lægge mønstret lige i midten, vil jeg bare sige. Og så, hvis I har set med længe, så ved I, at jeg har prøvet at lave alt muligt kropsforskellige, noget med noget længde og noget fald i den ene side og bla bla bla. Men til sidst så blev det altså bare, at den pæneste løsning var en helt lige simpel krop, bare strikket ned og lukket af. Og ærmerne, de er også bare strikket lige ned, og så her i bunden lavede jeg en rib, for at den ikke skulle rulle. Det er et spørgsmål, om det havde været nødvendigt, fordi ærmerne, de ruller overhovedet ikke. Det er bare en aflukningskant. Den her type ærmer, som er lige ned, er jeg rigtig glad for selv. Jeg kan godt lide pasformen på mig selv. Og så er det jo også bare super simpelt måde at strikke ærmer på. Så nu er den færdig, og det var et sjovt eksperiment, og så tror jeg, vi lader den være ved det, fordi der er godt nok nogen, der har spurgt, om jeg ikke vil lave opskrift på den, men nej, det har jeg ikke lyst til. Men jeg har glemt at have taget noget med herover, så lige et øjeblik. Sådan der. Jeg vil lige først og fremmest vise den der bog, jeg har fundet mønstret fra. Den hedder Skabel af Dorte Skabel med kærlighed til strik. Og den model, jeg har snuppet mønstret fra, den ser sådan her ud. Hvor det mørke så bare er øverst. Og den hedder Nagoya. Og altså, den her, det er jo bare noget, jeg har ladet mig inspirere af, så man kan jo bare gøre, hvad man har lyst.
hvis man har nogle lignende mønstre, man godt kan lide. Og udgangspunktet for at finde ud af maskeantal til den her, der har jeg brugt den her bog. Svætre oppefra og ned. Hvor jeg har fundet, hvor jeg har ligesom kigget på, som jeg husker det, så kiggede jeg på Raglan-opskriften, og hvordan at fordelingen var, altså hvor mange masker man skulle slå op, og så prøvede jeg selv at fordele maskerne rundt. Men jeg kan ikke huske præcis, om det var Raglan-opskriften, og jeg ved heller ikke helt, om jeg har haft skrevet det ned nogle steder. Men hvis det står nogle steder, så må det stå på min Ravelry-projektside. Så hvis det er vigtigt for jer, så prøv at gå ind og se, hvad jeg har skrevet der. Jeg beklager det. Jeg kan simpelthen ikke lige huske det, fordi det har været så langt et projekt. Men i øvrigt, så taler jeg nok om det i en tidligere podcast, og så kan jeg da lige tilføje her, at inde på min Ravelry-projektside, der linker jeg ind til de podcasts, hvor jeg omtaler projektet, så der kan I helt sikkert høre meget mere om, hvad jeg har gjort mig af tanker, dengang jeg startede derop. For der stod det hele jo klart i mit sind, og lige nu er det hele bare væk, så kan jeg ikke huske noget af det. Men man behøver jo heller ikke at gentage alt, hvad man har sagt tidligere. Det håber jeg, I er jo okay med. Ja. Så det var den. Det var endnu et færdigt projekt, så vi er oppe på 1, 2, 3, 4, 5, 6, og jeg har simpelthen også et 7. projekt færdigt, for det ikke skal være løgn. Og det har også været et projekt, der har kørt et stykke tid, og det er den, der hænger her bag ved mig, som er, skal vi lige lukke her, så I ikke bliver afsløret for det næste, der kommer. Det I ser her, det er et Steven West design, som hedder Brioche Briche Shawl. Og jeg tror lige, jeg rejser mig op, fordi så kan jeg lige løfte op her. Og så kan I se, at den ene ende er lysere end den anden. Og det er fordi, at bundfarven i det her projekt, der strikker man 3 forskellige farver. Og hans design, gik han også fra hvid, mener jeg, til grå. Så jeg er gået fra hvid i bundfarven til en lysegrå, og så den lysegrå går langt over, fordi jeg strikker ind til, at der ikke var mere på nøglet, og så til en mørkegrå. Det hvide garn er noget, jeg på et tidspunkt har fået af Kirsten Bruun, så det er lidt udefineret, men det er en eller anden form for worsted weight tykkelse, som går de her 200 meter per 100 gram. Den lysegrå er en Hjelholt, den der hedder håndværksuld, og den mørkegrå er Jerbo hedder det. Uld, 2-trådet, mener jeg den hedder, i en mørkegrå. De 2 grå her har jeg lagt ind på min projektside, hvad det er for nogen. Men som I så skal se, så bliver det jo lige pludselig lidt mere svært at skrive, hvad det er for noget, der er indimellem. Fordi det her, det er et virkelig sandt restestriksprojekt. Fordi at jeg har taget det, at jeg puttede nogle små nøgler, som jeg havde rester, ned i en kurv. Og så har jeg simpelthen bare plukket fra den kurv hver gang jeg skulle strikke med en ny farve. Så det, som der sker her, det er, at man strikker hele tiden med bundfarven i 2 pinde, og så strikker man 2 pinde med en af de her restegarner. Og man starter jo hernede, og så sætter man det til, og det er det, der giver alle frynserne. De er totalt ubehandlet, der er ikke nogen knuder eller noget som helst.
Så jeg har bare sat det til, strikket frem og tilbage, og så sat en ny farve til, frem og tilbage, ny farve. Det er det, der giver alle de her utrolig flotte frynser. Og designet er også sådan, at man så man starter hernede. Så hvis nu jeg lige viser retsiden her, så strikker man hen, tager ud og strikker hen og tager ind her. Det er så på hver anden retsidepind med hovedfarven, eller bundfarven. Og så er det meningen, at hver fjerde gang, så skal man lade være med at tage ind herover. Og det gør så, at den bliver en lille smule bredere hele tiden. Nu kan jeg lige prøve at køre den igennem her. Og jeg skal lige have den her fri, fordi den er i vejen. Det er over 2 meter lang, det her sjæl. Man kan ikke se det sådan specielt meget, at det bliver bredere. Men det gør det. Nu kan man måske begynde at se det. Bup, bup, bup. Nu kommer vi til enden. Så hvis jeg nu tager den anden ende, så kan jeg holde dem mod hinanden, så kan I se breddeforskellen. Så det er jo ikke super meget mere, men der er lige en anelse. Og det ville have været lidt mere, hvis jeg havde fulgt opskriften. Men jeg havde ikke lyst til at... Jeg fortrød faktisk, at jeg overhovedet lave de der udtagninger, eller droppede de her indtagninger, og sådan, så den blev bredere og bredere. Fordi hvis nu jeg bare havde lavet det som et langt smalt, så var det blevet sådan lidt mere halsterklæde. Det er det stadigvæk, men så skulle jeg ikke gå der og holde øje med, hvornår jeg skulle droppe at tage ind over den anden side, for at den voksede langsomt. Det havde bare været så meget mere simpelt. Men nu havde jeg kastet mig ud i det, så var jeg ligesom nødt til at fortsætte. Jeg har brugt alle mulige typer rester her. Jeg har brugt noget, som var tykkere end worsted. Jeg har brugt fingering, hvor jeg holdt det dobbelt. Jeg har brugt alt muligt fluff. Og det, der jo er sjovt, det er, at det har jo en historie meget af det. For eksempel den der. Det garn her er noget rigtig gammelt noget, som jeg tror måske, jeg har haft brugt til noget bryllupscardigan, jeg strikkede til mig selv. Men jeg kan ikke helt huske det. Men det er i hvert fald, hvad jeg tænker om det. Så det er jo det, der er vigtigt. Den her meget tykke pink her var noget, jeg købte for mange, mange år siden, før jeg blev sindssyg strikker i 18. Hvor jeg skulle strikke nogle ponchoer til mine piger. Og det er det samme med den her tyrkise her. Ja, og så har der også, fordi lige pludselig så tænkte jeg, at den skal strikkes færdig, fordi jeg vil give det som en julegave til min brors kæreste. Og så kom jeg jo til, fordi at jeg havde lavet de her vanter her til min bror, så synes jeg, at så skulle der også nogle af de sidste rester, det er så dem, der er imellem mine fingre her, de her 4 pinde. De sidste rester, de skulle så med ind som i det her. Og den orange, der ligger før, og den tyrkise, der ligger efter, er også nogle farver, jeg brugte i en sweater, jeg strikkede til min bror for lang tid siden. Så jeg synes, der er ligesom lige en historie med dem. Ja. Så alt i alt et rigtig, rigtig sjovt resteprojekt. Og jeg skal også lige fortælle, at der er også noget fra en sweater, jeg strikkede til min far på et tidspunkt i. Det er den her lidt vinrøde, som er sådan noget håndfarvet. Og en cardigan, jeg lavede til min mor. Jeg tror, jeg linker dem under, når jeg herunder, så kan I klikke ind og se, for det er faktisk lidt sjovt. I hvert fald lige den der, min mor og far har fået. Så et rigtig, rigtig lækkert projekt her. Og jeg har prøvet det på. Det er faktisk ret nemt, hvis nu man lige tager det fra den smalle side. Jeg håber, jeg lige forvirrer mikrofonen.
Sådan der. Og så kan man jo lave det strammere. Nu er det bare lige for mikrofonens skyld, at jeg ikke kører det tættere på. Men der er stadigvæk længde på her til, at man kan virkelig få det til at sidde lækkert omkring sig. Så jeg er faktisk ret begejstret for det her restestrik-projekt her, som jeg har lavet. Og så må jeg heller lige fortælle, at det har så medført alt det her restestrik, at jeg har fået lyst til at organisere mine rester på en lidt mere organiseret måde, hvis man kan sige det sådan. Det lød meget mærkeligt. Så jeg har taget de her kurve, jeg har, som egentlig var til projekter. Der har jeg taget 2 ud og sagt, der skal være en, der er så ikke så meget i, som skal være til små fingering weight rester. Og det er sådan de helt små, der er tilbage. Men, fordi at der er jo nogen, der er endnu mindre, så har jeg fundet sådan en lille kurv her, hvor jeg i den ene side, der har jeg bare snore, og i den anden side, der har jeg endnu mindre rester. Altså sådan nogle små nogen her. Sådan nogle små nogen der. Og de her endnu mindre rester, de kan jo være gode til at lave vanter, eller de her strømper, som jeg snakker om med Steven West, hvor at det er nogle små pinde, små omgange. Så hvis man skal lave noget med hyppigt farveskifte, så er de der helt små jo gode. Og hvis man skal have noget gennemgående, så er de lidt større og bedre, ikke? Men det kan man jo selv bestemme, hvad farver, der lige passer til ens projekt. Men jeg har lavet sådan en her for fingering weight, og så har jeg lavet en for DK worsted, eller tykkere. Så det samme princip her med en lille kurv med de helt små rester, eller de små rester. Dem hvor der måske bare lige er en lille meter. Og en kurv her med alt muligt, der er kastet i. Og jeg er faktisk begyndt, fordi at jeg putter jeg tilføjer mit garn til garnlageret på Ravelry, men når mine rester derinde begynder at blive så små, så altså det bliver bøvlet at have, så tager jeg det faktisk ud af mit Ravelry-lager, og så putter jeg det ned i den her kurv her, og så ved jeg, at det er taget ud af lageret, og så behøver jeg ikke længere det der med at veje og se, hvad jeg har tilbage. Så det er det, jeg har fundet på. Og der kunne I jo se faktisk lige den her. Det var en af dem der fra min datters vanter. Der var den lyse, og der var den mørke. Og i princippet kunne jeg jo også gøre det her med mohairrester, men jeg har faktisk puttet en lille mohairrest i den, der hedder fingering weight-kurven. Så er de der. Ja, så er de klar til det næste resteprojekt, jeg vil i gang med. Nu må vi se, hvad det bliver. Men jeg har faktisk begyndt fordi jeg har lavet så meget restestrik, så jeg kan mærke, at jeg er ved at komme lidt hjem i det der med alle mine små rester, og at de er egentlig faktisk en positiv ting frem for en negativ ting. Det vil jeg også se det næste, jeg skal vise jer. Men nu er vi faktisk færdige med mine færdige projekter, så kan vi tage det, jeg har gang i. Og jeg tror, jeg tager den her nu, når vi lige snakker rester. Den her viste jeg, at jeg var gået i gang med sidste gang, og det er fra den her bog, Bernt, Strik med garnrester. Jeg synes, det er en virkelig god bog, når man skal finde ud af at organisere sine garnrester og få dem brugt. Og det er den her sweater, jeg er i gang med. Jeg kan jo måske også lige finde et andet billede. Men den hedder Sweater Number 1 i den her bog. Og hun har, som I kan se, at hendes ribkanter og bunden er mere orange. Og det er simpelthen fordi, at hun begyndte at løbe tør for garner, så derfor så har hun så meleret det ind
til sidst, eller hvad hedder det, faded ind. Man kan også bedre se det her på bagsiden. Og det synes jeg er rigtig pænt, så det vil jeg også gøre. Og nu opdager jeg, at hun havde faktisk, hvis man kan se her, så har hun, fordi det her er tofarvet, det her det er også patentstrik, men ikke tofarve, men hun har alligevel skiftet farverne, sådan så at den orange kun ligger bagved her. Det har jeg ikke gjort i min. Nå. Det kommer jeg ikke til at ændre. Men det er også en anden ting, at jeg har opdaget, at jeg har virkelig haft gang i meget patentstrik på det seneste. Fordi jeg har haft gang i den her. Og så har jeg også nogle andre projekter, jeg har gang i med patentstrik, og så den her. Andre, jamen altså, jeg kan ikke tage det hele frem, fordi det er ikke noget, jeg har arbejdet på siden sidst, så jeg tror bare, at jeg ikke lige viser det nu. Det er ulempen ved, at der går for lang tid mellem, at jeg potter, og så lige pludselig bliver det sådan meget voldsomt for mig at fortælle alt det, jeg har haft gang i. Nå, men i hvert fald den her har jeg haft gang i, og det, der jeg synes, der var så sjovt ved den her, det er, at den er strikket i noget blågarn, eller det, jeg har på. En tråd af det. En tråd af noget meget tykt mohair, fat mohair, det kunne være de der håndfarvede, men jeg har så brugt det, der hedder Sweet, primært fra Mayflower. Og så er der en lidt tyndere tråd med. Der har jeg så valgt en lidt tykkere. Det var så en Hjelholt Sport tykkelse, så det er en mellemting mellem en fingering og en DK. Og så har jeg også puttet glimmertråd i. Den nemmeste måde, man jo i virkeligheden kan se det på, det er ved at tage enderne her. Jeg skal lige se, jeg ikke vælter noget her. Så et blågarn, en tyndere, noget tykt mohair, og så har jeg den der glimmertråd med. Så jeg strikker med 4 tråde hele tiden. Og primært så er bundfarven, nu er der ikke så meget tilbage, men det her, som er Langjarns Cloud. Og så havde jeg noget mintgrøn snifnuk, det er så kommet en del op i her. Og så havde jeg en mørkegrøn, også snifnuk fra Camarus, som kommer ind her i ribben i bunden. Og den mintgrønne og den mørkegrønne her har jeg ligesom forsøgt at få ind imellem her i projektet, for at det ikke er sådan helt mærkeligt, at så bliver bunden mørkegrøn. Så I kan lige se bunden her. Nu er jeg også den mørke lilla, der kommer her. Det er fordi, jeg løb tør af det her Mayflower Sweet garn, som var lyst. Og jeg vidste godt, at jeg skulle melere over i den mørke lilla her. Fordi det er jo et resteprojekt, så man må jo bruge det, man har. Så ikke noget med at ud og købe noget, fordi man synes, nu mangler der noget. Så hvis jeg lige tager den tilbage her, så kan I se. Men jeg er lidt ærgerlig over, at den bliver så mørkt lige der. Den ville jeg egentlig gerne have haft, var mørkere længere nede, men det var så langt, at det lyse fluffgarn der, jeg havde, det rakte. Den der stribe er også utrolig markant, men det må den så være. Prøv at se den på ryggen. Jeg er ikke så glad for den her rib hernede. Jeg synes, den strammer det for meget ind, så jeg tror, jeg hiver den op. Og det, der er i det, det er, at jeg strikkede faktisk ribben. Den skal bare være... Det er bare, jeg strikker 1 gang af 1 rib, selvom der står i opskriften, man skal strikke 2 gange 2 rib. Men jeg synes, at selvom jeg ikke går ned i pindstørrelse, som der står i opskriften, så trækker den stadigvæk projektet for meget ind. Så jeg tror faktisk, jeg vil pille op og så gå op i pindstørrelse, så den er egentlig større end kroppen. Men det er jo også bare det, man kan se, at patentstrik og rib, det er altså en utrolig forskellig størrelse.
Man kan se her, hvor meget den trækker ind. Og det kan jeg ikke lide. Så jeg tror, det skal pilles op, så den ikke trækker så meget ind. Og så er jeg også i gang med faktisk at strikke ærmerne om. Jeg havde strikket begge ærmer til den længde, som jeg har her. Og det var også for ligesom at gemme så meget af det lyse garn, så det kom ud på ærmerne. Så derfor var jeg nødt til at strikke begge ærmer først, dog ikke ribben, fordi at den skulle være mørkegrøn. Men så gik det op for mig lige pludselig, da jeg prøvede den på, at de her ærmer er, jeg ved ikke engang, om man kan se det, men hvis I kigger her, så er der simpelthen for mange masker på omgangen. Det giver sådan lidt et mormorfluff her lige under, når man har den på, og det er virkelig ikke særlig pænt. Plus at jeg synes, at indtæningerne er for hurtige. Det er ikke pænt til mig. Så måtte jeg jo regne ud, hvor mange masker skal jeg så samle op, for at det bliver pænt. Fordi det bobler simpelthen op her. Der er for mange masker på det her optag. Altså jeg har jo gjort, som opskriften har sagt, men alligevel så passer det ikke. Og det er jo det, man nogle gange kan være ude for, især når man skal samle op til ærmer. Jeg skal samle 40 masker op, men nu er jeg på 32 masker, så 8 færre masker, og det passer meget bedre til ærmehullet her. Hvis I kigger der. Og hvis jeg kigger herover igen. Så har jeg med ind i billedet der. Og det er virkelig, virkelig ikke særlig pænt, det her lige under armen her. Det første stykke her, når man har den på. Så lige nu strikker jeg egentlig bare lige ud i det her færre maskeantal. Og det tænker jeg faktisk, jeg kommer til at gøre. I hvert fald et godt stykke forbi albuen. Og så kan det godt være, at jeg tager ind en enkelt gang. Der er jo det med patent, at så tager man jo 2 masker ind i en indtagning. Så hvis man tager 2 masker ind på hver side af undersiden her, så er det faktisk 4 masker. Og fordi det er på så store pinde, så bliver det faktisk relativt voldsomt. En indtagning. Altså vi snakker jo nærmest noget med 6 cm indtagning, hver gang man laver de her indtagninger. Så derfor så bliver det ret voldsomt. Så det kan godt være, at jeg vælger at sige, at hvis jeg laver en indtagning, så tager jeg i princippet kun ind 2 masker på den ene side af eller startmarkøren, og så strikker jeg et stykke, og så tager 2 masker ind på den anden side af startmarkøren, for ligesom at det får det der på hver side af startmarkøren. Men det ved jeg ikke helt endnu. Jeg kan godt være, at jeg også bare strikker lige ned, og så strikker jeg til, at jeg skal strikke ribben på håndledet der. Det har jeg ikke besluttet, men hvis jeg gør det, strikker lige ned, så får jeg formentlig også et større stykke, hvor at den her mørkelilla kommer til at være med, sådan så ærmerne kommer til at ligne lidt mere kroppen. Så det er planen. Og det har ligget stille længe på grund af de andre ting, jeg har haft gang i, men er faktisk, jeg er også glad for det andet, jeg har fået lavet, så det gør ikke så meget. Men nu får den altså en skalle. Den ser umiddelbart også lidt smal ud i kroppen, hvis jeg lige tager den op. Men jeg håber på, at jeg lige kan få den rettet ud, både med bundribben der ikke trækker den sammen, og også i blokningen, så det er jeg spændt på, om jeg lykkes med. Yes. Og sidste gang snakkede jeg jo så om det her med den her bog, og de her restestriksmetoder, der var i den, eller forslag. Og jeg glemte at vise jer noget. Jeg glemte at vise jer, at der var faktisk et andet projekt, jeg havde strikket lavet en strikkeprøve til, som jeg egentlig i første omgang havde tænkt, at jeg kunne bruge det her
cloudgarn, for jeg havde 2 nøgler, og i det her projekt, så passede det med, de her 2 nøgler, de kunne gå igennem hele vejen. Og det projekt, jeg egentlig havde tænkt, det var det her. Sådan en vest her, som hedder Sweater nummer 3. Og jeg havde lavet en strikkeprøve på den, og det blev virkelig pænt. Så bare for at vise jer, hvordan at noget, som næsten bruger det samme garn, kan blive virkelig, virkelig grimt. Se. Jeg skal vende den der vej. Så der er brugt det samme her som bundgarn, som i den sweater, jeg er i gang med herover. Og så skal den strikkes sammen med en tråd af noget andet noget. Og hernede i bunden, der er den strikket sammen med de her farver. Og i midten er den strikket sammen med de her farver. Og det er jo nogle friske farver, ellers som burde peppe det lidt op, ikke? Men det er ligesom om, at den her bare ligesom ødelægger det hele. Og til sidst så strikker jeg med de her 2 farver. Det kan I godt se. Ikke? Så i det her, det var i hvert fald det helt forkerte projekt til det her garn. Så det var lidt sjovt faktisk, og det vil jeg gerne have vist jer, hvor meget forskel det egentlig gjorde. Og det der egentlig var løsningen på den her problematik her, det var at finde nogle garner, som var mere pastelagtige. Det var faktisk også hendes forslag, at pastelfarver, de hjælper med at binde tingene sammen. Og der fandt jeg jo det her helt lyse sweet fra Mayflower i sådan en lavendelfarve, som jeg puttede sammen med. Og så også den her meget lyse tråd, som er med hele vejen igennem. Den her. Som er sådan en lidt lyserød, kold, lilla, et eller andet. Og de farver, se heroppe har jeg også den har jeg så ikke med herover nu, men også et blågarn, som er lidt mere i den her farve. Det har jeg med heroppe i kraven, hvor hernede er det mere sådan, der kan man mere rigtig se, hvad det betød at strikke den her sammen med de her lysere pastelfarver, også her bagpå. At her gav det bare så meget mening, og her gav det bare overhovedet ingen mening. Ja. Så man kan lære så længe man lever. Er det ikke sådan, man siger? Så det tror jeg, det var det, jeg ville lige sige omkring det. Jeg skal lige læse, hvad jeg ellers har skrevet. Ja. Hun nævner jo faktisk også det her med, altså at hvis man har nogle projekter liggende, eller noget færdigstrik liggende, som man ikke bruger, så var det måske en bedre idé at pille det op, og så bruge garnet til noget andet. Og jeg har faktisk 2 projekter i tankerne, især et af dem, som jeg tænker, det skal jeg pille op. Men det får I se, hvis det sker. Jeg har egentlig skrevet dem ned her, for jeg kunne tage dem med herind. Men jeg har dem ikke med herind, så skal jeg til at hente dem. Det er ikke så heldigt lige nu. Så jeg tror ikke, vi gør det i dag. Det bliver en anden dag. Yes. Så har jeg det sidste, som jeg har haft lidt i gang med at strikke på siden sidst. Det fik jeg rigtig meget gang i. Sidst jeg pottede, havde op til jeg pottede, og så lidt efter, og så har den været død. Og det er egentlig ikke, fordi jeg ikke ved, hvad jeg skal, men jeg har haft behov for at holde en pause. Apropos alt det andet, jeg har strikket. Men det er den her, jeg er i gang med selv at prøve at designe, som enten bliver sådan en poncho-agtig sweater,
med nogle kæmpe blomsterærmer. Eller også bliver det sådan en lidt overtrækstrøje vest et eller andet. Det er ikke helt besluttet endnu. Men det, der er sket siden sidste, er, at jeg har strikket det ene ærme færdigt. Og I kan se, det er blevet meget stort. Og det blev for stort, synes jeg. Fordi det blev så stort, at der er ikke noget som helst hold i det. Jeg forventer måske heller ikke, at selvom jeg laver det om, og laver det lidt mindre, at holdet bliver bedre, men altså, den behøver ikke blive så voldsom. Og plus, jeg kan faktisk heller ikke lide, man kan tydeligt se af de her tilbagestrikningspinde her, at der er ligesom lidt striber i det. Men jeg er ikke sikker på, at fordi det er så store pinde, og det bliver så tungt og voldsomt at sidde med, jeg er ikke sikker på, at jeg kan få det ret meget pænere. Men jeg vil lige være lidt opmærksom på det. Men det, som der skal ske, det er, at jeg skal pille det her op, og så skal jeg lige 4 pinde tilbage på omgangen. Eller også er det mere. Skal jeg mere tilbage? Nej, jeg skal 4 pinde tilbage. Og så skal jeg egentlig starte ærmet indtagninger noget før. Så i princippet så kan man se her, at jeg har lavet udtagninger hertil. De skal lige lidt længere tilbage, og så bliver indtagningerne også kortere. Så i princippet så bliver det 8 omgange mindre her. Så den bliver her omkring. Det er planen. Ja, så det er der, hvor vi er med den her. Den kommer jeg nok relativt snart videre med, tænker jeg. Der var ligesom et eller andet, jeg tænkte omkring det. Nå, det kan jeg ikke lige huske. Men den vokser. Forhåbentlig. Men det er jo sådan, når man selv prøver at designe noget, så er der rigtig meget oppillen i det. Og så den her skal også lige pilles lidt op. Igen. igen. Yes. Så skal jeg se her. Ja. Ligesom sådan en sidebemærkning, så en jeg følger, en der hedder Millie, der har Tribe Yarns butikken i Skotland. Det er sådan en garnbutik. Hun har også sådan en Instagram packing live hver mandag, som jeg typisk ser efterfølgende. Det er sådan en meget, meget interessant podcast, synes jeg. Hun har jo sine meninger, og det kan man lide eller ikke lide. Men jeg synes, det er meget inspirerende at følge hendes podcast. Eller det er jo ikke en podcast som sådan, men det er den her Instagram live. Og hun har også designet selv nogle gange, og hun havde sådan en kommentar en dag, at man lærer rigtig meget af at strikke andres designs. Og jeg tror også, det er derfor, jeg har sådan en, eller det er ikke kun derfor, men jeg synes, det er rigtig spændende at strikke andres designs, for at se, hvordan har de løst en eller anden situation, eller hvad kan man lære af det? Altså, jeg synes virkelig, de her vanter her har været sjove at strikke, fordi jeg har slet ikke set, at man på den måde kunne undgå at strikke rundt ved at lave sådan nogle meget simple geværgreb. Det kunne jeg godt selv blive inspireret af at lave noget af. Så det tænker jeg, at det er rigtig sjovt, det der med at strikke andres designs. Og også nok derfor, I ser mig strikke rigtig mange designs. Jeg vælger gerne nogen, som jeg kan lære noget af. Men det er sådan lidt forskelligt.
Men det var også bare for at flette det her ind med, at jeg ved faktisk ikke, hvad jeg siger. Men i hvert fald et eller andet. Jeg vil bare gerne sige, at hvis man selv har en designer i maven, så vil jeg anbefale, at man også nogle gange strikker nogle andres designs, fordi det kan man lære rigtig meget af. Ja. Yes. Så sidder jeg lige de her dage og er utrolig fristet af at købe noget garn til en trøje, som de søde piger fra Glimmer og Garn, der har en podcast, de havde sådan et juleafsnit, hvor at de kom med forslag til julestrik. Og der viste de en sweater frem, som jeg skal vise jer her. Og selvfølgelig så skal min tablet lige drille en lille smule. Men må ikke den kommer her. Det er den her sweater. Den er simpelthen så utrolig fin, synes jeg. Jeg vil lige vise et andet billede. Og som min mand sagde, han synes, at det var så fint med de der røde pakker med hvid bånd omkring. Det ligner også lidt sådan nogle Danmarksflag. Og den herremodellen ser så noget anderledes ud. På grund af den sorte baggrund, og der har vist brugt en farve mere. Og den her model, den hedder Untold julegenser. Og den findes på den her hjemmeside Untold. Og det er en norsk hjemmeside, jeg skal nok linke til den herunder. De har så selvfølgelig også designet den i noget norsk garn, som jeg synes, jeg sad og regnede ud, hvis jeg skulle strikke min størrelse, som vil være nummer 2 størrelsen, så skulle jeg op og bruge omkring 1000 kroner på det her garn. Det er mit budget altså ikke til, desværre. Så plus at når man køber noget hjem fra Norge, kan man jo også lige se frem til, måske der kommer lidt 12 oveni. Men I skal lige se den igen. Men jeg har så fundet noget andet garn, som jeg går og overvejer, om jeg skal købe. Men det hører I nok om, hvis jeg gør. Men nu var det jo lige ved at være jul, så vil jeg lige vise den her model her. Jeg har ikke købt garnet simpelthen, fordi jeg får nok ikke strikket den inden jul alligevel. Nu er, i morgen så er der kun en uge til. Så det er nok ikke lige sandsynligt, at det bliver en, jeg får brugt så meget i år. Men måske jeg kunne overveje at så lave den til næste år. Men så haster det jo heller ikke med at få garnet. Og jeg ved heller ikke 100% hvad for et mærke jeg vil have nu. Jeg synes det hænger meget på hvad farver der er. For den her hvide, som der er brugt her, er lidt cremehvid. Jeg vil gerne have en, der er lidt ishvid. Så hvis jeg skal have... Jeg kunne godt tænke mig, at jeg købte... at det var det samme mærke hele vejen igennem garn. Ikke fordi det er absolut nødvendigt, men det har jeg lyst til, kan jeg mærke. Og når jeg lige sidder og ser på den, så er det garn, jeg har tænkt på, der er den der grønne farve, de har, den er meget mere... den her er meget mere sådan skrigende grøn, hvis man kan sige det sådan. Hvor at deres er mere sådan, hvad hedder den der farve der? Petroleumsgrøn. Så det kan godt være, at den bliver for voldsom til det her. Så, ingen beslutninger truffet, men det kan være, at jeg laver den så til næste år, hvis jeg finder det rigtige garn. Så sådan er der lige lidt, jeg har gået og tænkt på, og det kunne jeg godt tænke mig. Men det kan også godt være, at jeg skulle... jeg har sådan lidt fokus på min egen liste af projekter, jeg har gang i. Og meget af det, der ligger lige nu, er faktisk egne designs. Men det er også meget rart at få
rydde lidt ud måske, sådan så at der er mere plads op i hovedet til at lave egne designs på et tidspunkt. Så det går jeg lidt overvejer, om jeg skal til at bruge lidt flere kræfter på. Nu må vi se, hvad der sker. Man ved jo aldrig, når man kommer hos mig, om jeg holder, hvad jeg lover. Så, yes. Men hvad sker der så ellers? Jeg har, lige inden vi går til sådan lidt privat og sådan noget, så kan jeg lige vise det spændeprojekt, jeg er gang i lige nu. Jeg har købt de her fiber af Birte fra Garngalleriet, og den her farve, den er lavet til vores spændeweekend i oktober, og hedder Smuk 25, fordi vi var ude meget tæt på der, hvor der bliver holdt Smukfest. Og den er jo virkelig smuk, den her farve. Garnet er noget med noget cashmere i, som jeg husker det, og så kan jeg faktisk ikke huske, hvad ellers der er i. Men noget virkelig lækre fiber. Og det er jeg ved at spænde op, og det ser sådan der ud. Jeg kan godt se, at den bliver altså noget mere blå på skærmen. Tænk i den her farve her, når I ser det, fordi den er faktisk mere, utrolig nok mere i den her farve. Men man kan ikke rigtig få den til. Det ser ud, som om jeg giver jer en finger. Det gør jeg altså ikke. Men den bliver rigtig fin. Og jeg spænder ikke til noget projekt. Jeg spænder bare. Og så er tanken lidt, at den skal tvindes sammen med noget andet på et tidspunkt. Så det er det her, jeg har snakket med nogle gange om, at jeg vil egentlig hellere bare tvinde af nogle fibre, som jeg synes er flotte, og så vinde det op til en bold. Og så når jeg finder på et eller andet projekt, så kan jeg tage de her bolde og kombinere dem, som jeg har lyst til, og så tvinde dem sammen. Måske forskudt, sådan så det bliver en halv bold med en anden halv bold. Og så den første halve bold, den kan så komme med en tredje halve bold, om man så må sige, sådan, så det kan blive til lidt en fade eller noget, afhængig af, hvad man vil lave af projekt. Så jeg spænder bare, og så bliver de tundet på et eller andet tidspunkt af tanken. Ja, så tror jeg, vi er kommet til lidt mere af det private. Hvad skal vi lige starte med? Jeg tror, vi tager lidt i kronologisk orden. Privat. Sidst fortalte jeg, at min mands mor var rigtig dårlig. Hun havde brækket ryggen tilbage i september. Og at vi nok fik en del køreture til Sjælland, fordi hun var kommet på hospitalet. Og så kom hun på rehabilitering. Til sidst så gik det ikke længere. Vi har mistet hende. Og det er nok også godt, fordi at hun havde det rigtig, rigtig skidt til sidst. Vi havde lige sådan en dag, et døgns tid, hvor at vi alle sammen var rimelig optimistiske for, at der var mulighed for, at hun bedres. Men så skete der det, at hun... Det siger de, at tit, når før man går bort, så kan man lige have sådan en, hvor man lige pepper op. Og hun havde lige sådan en dag, hvor at hun var mere oppe og sidde i en stol. Det var lidt vores håb, at hun kunne komme lidt op og sidde, så hun ikke var sengeliggende hele tiden. Og hun havde spist kage og hygget sig og sådan nogle ting. Og så dagen efter det, vi havde fået det at vide, så fik vi at vide, at hun var blevet sat på, kærlig pleje, tror jeg, man kaldte det. Kærlig behandling, som er sådan en, nu render det mod enden, så nu handler det bare om at få hende til at have det så behageligt som muligt den sidste tid. Og det gik bare lige pludselig rigtig stærkt, for vi var at besøge hende en weekend, hvor vi egentlig
havde fået at vide, at der kan gå lang tid. Og det var weekenden lige efter, at vi havde fået at vide, at hun havde haft det dårligt. Og så vi var der både lørdag og søndag, og tirsdag gik hun bort om natten der. Ja, hun havde det som sagt rigtig, rigtig skidt til sidst. Hun havde ingen appetit, hun havde ikke lyst til noget som helst. Og hun havde nærmest ikke spist i 2 måneder i hvert fald, så det kan man jo heller ikke blive ved at leve af. Så vi tænker lidt, at det også var godt, at det blev nu, det blev. Hun nåede at blive næsten 91 år, så det er også en god alder. Så vi har været på Sjælland mange gange, også vi har skulle ordne rigtig, rigtig mange praktiske ting, og vi er ikke færdige endnu. Jeg har bidraget rigtig meget, hvor jeg kunne, og ringet rundt til de mennesker, jeg kunne, og vi nåede faktisk også at få en plejehjemsplads til hende, som vi nåede at underskrive den weekend, vi var der, og så da vi kørte derover den dag, hun gik bort, så skulle vi også ringe og opsige den, og det var, I kan næsten se altså for jer, at det har kørt meget oven i hinanden, alting, og ja. Vi har i hvert fald de sidste par uger haft virkelig behov for at lave så lidt som overhovedet muligt, og især med mit udbrændte hoved, så har jeg været nødt til at virkelig sige, jeg kan ikke, altså vi kan ikke tage det over og mere. Og ja, så har han da glemt at fortælle, at var det 3-4 dage efter, at hun gik bort, så blev min mands far indlagt med blodpropper i den ene side af hans lunger, akut. Og det var lige imellem hun gik bort, og vi skulle planlægge bisættelse, og det blev lidt stressende, skal vi sige det sådan. Men han har det bedre. Han har det ikke bedre på den måde, at han er enormt presset og har været det utrolig lang tid og er stresset, og nu skal han så også håndtere alt det her skifterets og dokumenter og ting og sager, der er. Så det har været en tid, hvor vi har skulle prøve at holde sammen på ham og holde sammen på alting og sige farvel til min mands mor, og ja. Det bliver bedre. Vi ser frem til lidt mere ro på, og at vi kan gøre nogle ting for min svigerfar. Vi håber på at kan tage ham en tur ud og få nogle oplevelser i det nye år. Det trænger han rigtig, rigtig meget til. Og han skal også holde jul sammen med os i år, og det bliver også rigtig dejligt. Så det bliver godt, når der kommer lidt ro på det hele. Ja, og de sidste dage har jeg så måske lidt af behov for distraktion, så har jeg faktisk kastet mig lidt ind i, altså det ved I nok godt, det der med, at der kan ske et eller andet, så man bliver opslugt af det, og jeg er blevet lidt opslugt af at følge hende her Millie, som jeg nævnte før. Hun har sat sig et rimelig sindssygt mål, at hun vil ro alene over Atlanterhavet, næsten 5.000 kilometer, fra en ø nede i Karibien over til en anden ø over i den anden side af Atlanten. Og det har der været rimelig mange forberedelser til. Og fordi jeg har fulgt hendes Instagram, Packing Live, så har jeg fulgt rimelig meget alt det her forberedelseshalløj,
hun har haft gang i det seneste års tid. Det er jo ikke noget, man bare lige gør. Og så var det egentlig meningen, hun skulle ro ud i sidste torsdag, men på grund af et voldsomt vejr, der kom ind over, I har måske hørt om oversvømmelser nede ved Tenerife, så kom de først ud i søndags, og nu er hun jo så derude midt i Atlanten, og man kan så følge hende på sådan en app, der tracker hende. Og det, der måske er lidt sjovt, de er 43 robåde ude, og der er nogen, der er 4 afsted, nogen, der er 3 afsted, nogen, der er 2 afsted, og nogen, der er alene afsted. Så et 43 blandet hold der. Og der er faktisk også et dansk hold med, som kalder sig Row for Change på Instagram. Alle de her hold, de samler ind til et godt formål, og de samler ind til Psykiatrifonden. Og Millie, hun kalder sig også på Instagram, kalder hun sig, hvad kalder hun sig? One More Row, eller hvad? Nu er den da helt gal, den der. Hvorfor kan jeg ikke huske det? Lige 2 sekunder, så finder jeg ud af det. Just One More Row kalder hun sig. .Atlantic på Instagram. Hun ror for et børnehospice i Skotland, mener jeg, det ligger. Og så ror hun også for Renere Have, en forening der. Den sidder sådan derude. Hun er godt afsted, så det er faktisk lidt sjovt at følge. De har haft rigtig meget søsyge her de første par dage, så jeg ved faktisk ikke, om hun er kommet over det. Men det var der flere holdene, der var ramt af, og det er vist rimelig normalt, når man lige pludselig kommer derud. Og det er jo voldsomme bølger og uvejr, og de får oplevelser med at se hvaler og flot natur og alt muligt, og årsagen til, at hun vil ro derud, det er sådan for at opleve det der med at være helt alene, uden alle mulige sociale medier, og opleve det der med at være i sig selv og sit eget selskab, og se, hvad det gør ved en, og så blive udsat for nogle hårde vejrelementer og naturelementer, og ja, simpelthen bare udfordre sig selv. Jeg synes, det er utrolig inspirerende. Og det har også givet mig selv en del overvejelser om mit eget liv. Jeg kan jo ikke ro, altså. Jeg er jo faktisk sådan lidt nede over, at jeg er så slået ud af den på grund af de her ture til Sjælland. Fordi det hele tiden sætter mig selv ud i, at jeg kan godt have nogle håb om, at jeg kan nogle ting, men så bliver man lige sat tilbage nogle måneder, hvor at, okay, hvis jeg havde det her sammen med det, der er sket de her måneder, så havde jeg været nødt til at droppe det. Der er flere ting, jeg har været nødt til at droppe på grund af det her. Så der er en frustration, men også lidt en inspiration, og jeg gør mig nogle tanker om, hvad der skal i min plan i år 2026. For det er jo ikke sådan, at jeg ikke er bedre med min udbrændthed siden der 2018, hvor jeg gik ned med stress. Så der kunne jo også være lidt håb om, man kunne nogle ting. Så jeg går med mange tanker om ting, man selv kunne måske gøre ved sit eget liv. Jeg kan også fortælle, at min mand, han har jo været ramt af depression de sidste 1,5 år, men jeg fortalte ved sidste gang, at han skulle trappe ud af hans antidepressiver, og det har han gjort nu fuldt, og har været det i 3 uger, tror jeg. Og
han har det rigtig godt, sådan taget i betragtning af det hele. Han har ikke depression mere, må vi konstatere, fordi han er faktisk mere glad nu, end han har været længe. Også trods af, at han har mistet sin mor, så har humøret altså åbenbart været trykket ret meget af de der antidepressiver. Så det er rigtig godt. Og hans energiniveau, og hvis han lider af noget, så er det nok mere noget udbrændthed af mig, men ikke så slemt som mig. Men det virker også lidt som om, at man får nok lidt mere energi, når man ikke er lige så dårlig humør hele tiden. Så han er mere motiveret, han er gladere, og han har fået lidt mere energi, så det er rigtig dejligt. Og så har han faktisk også fået lidt nogle erkendelser på det seneste. Så jeg er begyndt at se ham, at der kommer nogle ting der ved ham, hvor han popper op og er lidt ligesom dengang vi mødte hinanden. Hvilket er ret fedt, hvis han kan komme lidt tilbage til det. Så der er meget positivt her. Også trods det, der er sket. Så ja, jeg tror, at det er det, jeg har at byde med i dag. Så er det jo spændende, hvad der kommer næste gang. Der er et eller andet, der siger mig, at næste gang, det bliver så lige i juleferien, at jeg skal potte. Det må vi lige se, om det kommer til at lykkes. I hvert fald, så er det jo lille juleaften om en uge. Ja, så er det vel egentlig dagen før nytår næste gang. Jo, det kan da godt være, det kan lade sig gøre. Det håber vi. Så bliver det lidt et nytårsafsnit. Men i hvert fald, nu vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig god jul og juleferie, hvis I får sådan noget. Og jeg er sammen med jeres kære forhåbentlig, og at I hygger jer rigtig meget med, hvad I nu får lyst til at strikke i julen. Ha' det rigtig godt, og tak fordi I ser med. Hej hej.